Men nu skal vi først have en lang tale. Er det rigtigt? Tillykke med det. Jo, de samme. Det er jo en lang tale. Bare 2 timer, så I kan lige så godt lige sætte jer her. Nej. Bare sæt jer her på gulvet. Kanin, du kan også sidde på gulvet herovre. Ja, hvad får du ikke? Det kan også være, du skal ligne op. Bare sæt jer ned på den. Kanin, den står lige op, for den skal jo komme frem lige om lidt så. Ikke alle sammen skal forrest. Er det det der, vi smækker? Ja, det er børnevin, han har sagt. Jeg har set kanin. Hej kanin. Kanin, jeg tænker faktisk på, at du kommer herover, for så kan du stå oppe i Linda, sådan at så står du sikkert herovre. Jeg skal nok passe på. Er det rigtigt? Så skal du bare vende den anden vej. Du må ikke tyve ham i halen. Hvis nu de voksne, de er nede bagved, så kan børnene være lidt foran. Jeg tør også det. Ved I hvad? Der er altså også lige noget med en tale, og det er sådan noget med en politiker. Altså, ved I, hvad en politiker er? Jamen, det er sådan nogen, de laver en masse vigtigt arbejde hele tiden, men der er ikke så tit nogen, der klapper af det. Så jeg tænker faktisk, at vi lige skulle tage godt imod den her politiker. Hun hedder Charlotte, så jeg tænker på, skal vi ikke lige, er I med på lige at lege en leg? Så leger vi, at hun er meget grøn. Og så siger jeg, mine damer og herrer, tag godt imod Charlotte. Og så klapper jeg fuldstændig vildt. Og alle drengene, de råber, yeah! Og pigerne, de viner. Prøv lige at tage hænderne op sådan her. Og så tage dem herned og herfrem. Så er de sådan i primær klappeposition. Ja, det er ikke endnu, det er først, når hun kommer. Op og ned hen og herhen. Ja, man kan se, at de voksne, de er ikke helt med. De har også mødt mange politikere. Nå, ved I hvad? Er I klar til at tage rigtig godt imod? Ja, man kan bedst klappe, når man sidder ned. Mine damer og herrer, tag rigtig godt imod Charlotte! Hvor er det dejligt. Jeg skal lige høre, kan I alle sammen? Alle børn, kom lige ind ad døren og kom ind foran. Vi skal jo i kø, så vi kan komme bagefter. Men du er ikke noget fælles. Men vi skal bare være heroppe af. Se, nu er det jo rigtigt, han sagde jo, at politikere, de skal jo tale. Og det er jo fordi, der er jo nogen, der har lavet et rigtig, rigtig stort stykke arbejde. Og dem skal vi huske at have takket. Så I skal lige vente. Se, hele den her lange fine tale skal jeg lige holde. Jo, skal du læse? Må du holde min tale? Nå, ej, I skal bare se. Fordi jeg er jo, som det rigtig nok hed, jeg er politiker, og jeg er kulturudvalgsformand i Sønderborg Kommune, og jeg er også bosat i Gråsten, og derfor er det jo en ekstra stor glæde at få lov til at komme ud og indvie noget nyt ude i et egen lille område. Og det er jo altid rart at være med til at indvie noget nyt, men nogle gange, så er det bare lidt mere fedt at være med til at indvie noget, fordi biblioteker, det er nemlig noget rigtig, rigtig godt noget. Og da jeg voksede op i Sakskøbing på Lolland, meget langt væk herfra, i en anden lille ø, der elskede jeg at gå ned på vores lokale bibliotek, og jeg elskede at gå og rode i alle bøgerne og alle tegneserierne, og fik rigtig mange timer til at gå. Og de havde også et rigtig, rigtig stort, fint område, hvor vi kunne lege og spille spil alle sammen. Så derfor, så glæder det mig til om lidt, sammen med Honningbanden, at få lov til at klippe snoren, sådan så I alle sammen kan få lov til at komme ind og se vores fine nye børnebibliotek. Men ved du hvad, den får vi lige om lidt. Så lige 2 sekunder. Fordi jeg skal jo huske at takke personalet. Vi leger lige stille her heroppe. Så. Nej, vi har fornyetrettet vores bibliotek, og der er noget personale, som har gjort sig rigtig store tanker for, hvordan skal vi gøre det her bedst muligt, sådan så vi sikrer fødekæden, nemlig jer. I har lyst til at komme og læse bøger,
og høre musik, og danse og lege, og tage jeres forældre og bedstforældre med. Man må godt vinke. Det må man egentlig godt. Og så skal I jo huske, at det jo ikke kun, når personalet er her, vi må være her. Vi må faktisk også lukke os selv ind, når, uden for åbningstid. Sådan, så I kan også komme herind om aftenen, hvis I har lyst til det. Det er Det er det, man skal huske at have dine forældre med. Så, og derfor så vil jeg ikke sige så meget mere, end at håbe, at I bliver rigtig, rigtig glade for biblioteket. Min far ved ikke, hvor det her er. Ved du hvad? Det ved du, fordi det gode ved det, han siger, hans far ved ikke, hvor biblioteket er, men se, det gør du. Så tager du bare far med herned, ikke også? Ja? Så. Men ved I hvad? Nu er I jo alle sammen i så godt humør, så skal vi ikke råbe hurra? Skal vi ikke råbe hurra 3 gange for vores nye bibliotek? Nej. Nu skal I bare se her. Nej, nu skal I bare se her, fordi nu tæller jeg først. Til 1, og så siger vi hurra. Og så tæller jeg til 2, så siger I hurra igen. Og 3, tredje hurra. Og så råber vi rigtig langt hurra. Så når jeg siger 1, så siger I hurra! 2, og 3. Okay, så siger I rigtig langt hurra. Så må vi hellere få klippesnoren. Nå, ja, så sæt dig lige ned, for den har først lige lært at klippe, så det kan godt gå helt galt med sådan en stor saks. Kom herop, kanin, så klipper vi fra den her side, sådan. Du må hellere sætte dig ned, fordi der er tit nogen, der besvimer, når der er sådan. Ja. Nu bliver det alt så spændende. Nu skal jeg lige huske en ting, fordi du lovede jo rent faktisk noget, da vi var derinde. Og Ja, det har jeg sandelig heller ikke glemt. Og ved du hvad, pigerne, de må få et kys af mig i dag. Der er ingen smalle steder her, da. Men vi tager lige krammerne bagefter. Der er også nogen, der lige skal finde ud af, hvor man spiller henne. Det er jo det. Nå, kanin. Ja, så strammer vi godt ud her. Så må vi se, kanin, om det kan finde ud her. Og kanin, så tager jeg lige og overlader saksen til Linda. Og så står vi her, og så dem, der har lyst med. Hvad er det, du hedder? Du får at se det, så skal du høre. Så er alle dem, der kunne tænke sig en krammer, de kan lige stille sig op på række her. Så er der lige krammer, men man går ind i en ny bibliotek. Det var for mig. Jo, det